Hvad laver du, Mis? Her vil jeg prøve at åbne en kokosnød. Spændende. Ja. Det ser lige hjemme. Det er noget, jeg har set på en video på YouTube. På YouTube? Ja. Nej, der kan man bare se, hva'? Okay. Pas på tæerne, Mis. Ja. Og det her det er for, at vi skal have den der ydre skal af, så vi kommer ind til selve kokosnøden. Men hvor meget mere kan du hive det med fingrene nu? Jeg skal lige bringe det her ind, til jeg kan komme ind og få fat med. Wow, macho! Nej, hvor sejt! Så er der lige sådan en kokosnød, man køber nede i Kvickly. Ja, endelig. Er det dig, de har til at stå ude bagved til at... Det er det faktisk. Det er altid til mig, der står Det har for altid været dig. Du har aldrig arbejdet inde i Better Collective, faktisk. Nej. Tror du, det er nye spire, der sidder dernede i bunden? Faktisk ja, at den er allerede begyndt at spire, ser det ud til. Om det er godt eller skidt, det ved jeg ikke. Altså, der er faktisk åben på grund af det. Spændende. Der kommer faktisk kokosmælk ud. Der i hullet. Nej, hvor sjovt. Så vi drikker det, Mis. Ja, vi prøver det, tænker jeg. Finder vi ud af, om det er godt. Så lykkes det. Ja. Det ser rent ud. Det gør det. Prøv duft. Dufter det okay? Ja. Skal vi smage på det? Jeg tager godt. Fint med. Ja. Så prøver vi. Så er det underligt. Nej. Det smager fuldstændig af kokosmælk. Kokosvand. Det smager godt. Det ser totalt sejt ud. Man skal have en til. Så. Det ser da totalt nice ud indeni. Det gør den da. Vil du have noget mere af det der? Jeg tror bare, det er fra spiren, det der nemlig. Ja, vel. Det er bare resterne fra spiren, der var nede. Ej, det skal ikke. Det er godt. Det var altså lidt for vildt, man sagt. Og det her, det er bøftekokos. Nice, Miss. Det her har jeg haft lyst til længe. Ja, at prøve at finde sådan en af sig selv, efter jeg har set den der video.